Hey, se, der er mange, der har spurgt mig om, hvad jeg egentlig gør med ferieværksætteri og den slags. Og der vil jeg sige, det er klart, hvis man er fuldstændig nystartet iværksætter, så er det nok en god idé at stikke sådan uden i sporet, så måske ikke holde de vilde ferie lige det første par år her, fordi det tager altså noget energi at få løbet noget i gang. Og jeg tror, hvis man er rigtig iværksætter, så tror man har svært ved at slappe helt af på sin ferie alligevel. Så jeg tror måske lige de første par år, så er det en god idé at køre igennem. Selvfølgelig skal man lige væk en uge her eller der, men ellers er det det. Men jeg vil sige, når projektet så bare er kørt nogenlunde i stilling og fungerer, og det er selvfølgelig alt afhængigt af forretning, man har, men for mit vedkommende for eksempel, så gør jeg det, at når jeg er på ferie, så arbejder jeg typisk et par timer hver dag. Og det gør jeg så ofte om formiddagen. Jeg sidder med familien og spiser morgenmad, og vi hygger os. Og så går vi ned til poolen, eller hvad vi nu laver. Og jeg tager min bærbare med, min iPad, og så sidder jeg måske et par timer og sidder og arbejder. Og så kan det godt være, at jeg sen eftermiddag igen lige tjekker mail. Det gør jeg nok et par gange i løbet af dagen. Det kan jeg sgu ikke lade være, men det må jeg erkende. Og det er der en del, der siger, hvorfor fanden gør du det i din ferie, for at slappe fuldstændig af. Men der må jeg sige, at jeg er så passioneret omkring det, jeg laver, så jeg kan ikke slappe af, hvis jeg ikke ved, hvad der sker, og har stadigvæk en lille finger med ind i det. Og i og med, at jeg arbejder, når jeg er på ferie, så kan jeg jo holde mere, altså flere ferier end andre. Altså jeg vil da tro egentlig, at jeg når på et år at holde 7 ugers ferie. Det er nok deromkring. Men så skal man så huske på, at cirka en tredjedel af tiden på min ferie, rundt regnet, hvis man tager de bøger med, jeg sidder og læser, der er noget med der at gøre, de tanker, jeg gør mig, mens jeg er på ferie, og de timer, hvor jeg sidder og arbejder, jamen så er nok en tredjedel af min ferie, jeg så reelt bruger på at arbejde. Men på den måde, så kan jeg holde mere ferie med min familie, det behøver ikke at være dyrt. Altså det kan jo fint være en campingtur eller et eller andet, altså det behøver ikke at være til fjerne eksotiske egne, bare det at komme lidt væk og ud og reelt set få sit projekt lidt på afstand, det føler jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Altså det er, når man går i den daglige trummerum, og så sidder man og piller lidt i detaljerne, og skruer lidt på den og lidt af den, og går rundt om sig selv osv. Men når man kommer på ferie og kommer væk fra projektet, så er det ligesom om, at man løfter sig op i helikopteren, og så ser man sit projekt, sin virksomhed fra oven. Og det er altid der, jeg får taget store beslutninger. Da jeg var afsted her en af gangene for, 2 år siden, det var der, jeg lige pludselig fik den åbenbaring, at jeg egentlig godt ville være administrerende direktør. Det er jeg ikke vildt i 20 år. Men jeg læste en skidegod bog af Ben Horowitz, som overbeviste mig om, at det kunne jeg sgu godt finde ud af, at det faktisk måske ville være sjovt. På andre ferier, der har jeg taget beslutning om at forandre min forretning fuldstændigt, altså at pivotere den i en eller anden retning, eller besluttet at fyre en medarbejder, som jeg altid har set som uundværlig, men som jeg egentlig, når jeg kommer på afstand, kan se, har været en blokade i min virksomhed for videre fremdrift osv. Så videre, så videre, så videre. Så jeg holder ferie, og jeg holder mange af dem, men jeg bruger dem også til både til at slappe af, for det får jeg virkelig også gjort, men jeg får også brugt den til at få perspektiv på mine virksomheder. Og det tror jeg faktisk en del af årsagen til de succeser, jeg har haft, det er, at jeg kunne se tingene lidt udefra, og så gå hjem og eksekvere. Så hold din ferie, tag nogle store beslutninger, få en masse succes. Hej.